kan han og ikke kan opleve. Det gør jeg absolut ikke. Jeg er jo ikke pervers. Det er jo ikke. Det er jo ikke den film, jeg bad om. Is he perfect enough? Or not entirely? Det var nok livet. Ja. Jeg bliver nødt til at straffe dig på en eller anden måde. Det kan man ikke. Det nægter jeg sgu at gøre, altså. I would like to know something more about him. The perfect human. That's just something we say. While hoping he can do what we say he can do.